Hej, og velkommen tilbage til Per. Det er Per 1997. Vi er ved op til episode 2. Sammen med Ja, Lasse igen. hej Og igen. den her er optaget lige efter den anden. Ja, Så vi er i gang. Ventede 2 sekunder. Nej, okay, det har vi måske måske. 2 sekunder. 2 sekunder, ja. Uh, vi skal have det flot. Wow, prøv at se der, det skal være. Ja, Ikke det, det er kedeligt. Dø. Og ja. Og så kedeligt. jeg tror, jeg skal finde et andet sted, og så sætte billederne. Hvorfor? Tror du ikke, vi kan gøre det ovenpå, fordi at... Kommer der et ovenpå os? Ja, her Per, her. Oh yeah, creeperhead. Zombiehead. Giv mig igen. Giv mig det! Så. Og Per, du går ud og hakker noget træ. Og du kan også lige hakke noget sten, for vi har næsten ikke noget. Enten hakker jeg sten, eller så hakker jeg træ. Okay, så giv mig den der træting. Vi laver en Sådan. mine... sådan her. Jeg åd en rå bøf, men det er altså fordi, jeg er mangel på liv, så vi skal altså skynde os at have lavet noget hvedefarm. Do that like a bitch. Du. Har du bone meal? Nej, så. Jeg startede med ingenting. Ikke engang Det er- chemicals. Har du meget sten? 25. Okay. Jeg Jeg kommer planter lige noget over ved havet. Jeg nøjes bare med de her 28, jeg kommer op med nu. Det er fint nok. Ja. Her er farmen. Dejligt langt væk fra huset, så det er fint. Det er vældig morsomt. Oh my god, her er kun sand ned. Ja. Lasse, kan låne en kist? Jeg har ikke mere træ. Wow, Lasse. Det billede Hvad her, siger det var du? fedt. Lasse, jeg fik mit yndlingsbillede. Okay. Det er så ultra fedt. Så det var alt for den her gang. Ses.